Jamen i 2018, der havde vi en lignende situation med grønlandske lufthavne, som man nu har med telekommunikation på Færøerne. Man ønskede fra dansk side ikke, at kinesere skulle stå for det eller finansiere de lufthavne, der skulle bygges. Så derfor fløj statsministeren til Grønland med så godt tilbud, om ikke kunne sige nej til det, og tilbød jo meget, meget store pengebeløb for at ligesom skvise kineserne ud. Og så vil man sige fra færøsk side, når man gør det i Grønland for at få Kina ud på lufthavnsområdet, vil man så ikke gøre det samme på Færøerne, når det gælder telekommunikationsområdet? Er der ikke også en parallelitet der? Det er noget som nogen vil spørge. Jeg hører det som, at Sjúrður Skaale spørger, betaler Danmark regningen, hvis der er sådan en regning? Lovgivningsmodellen på området, den er stadig under udarbejdelse, og derfor er det for tidligt at tage stilling til spørgsmål om erstatning i givet fald, at der skulle være omkostninger. Og derfor er det også for tidligt at svare på, om det vil medføre omkostninger for virksomhederne, og hvem der i så fald skal bære dem. Et andet spørgsmål, det er vedrørende, nu har vi talt om 5G. Og det er jo således, at telekommunikation er andet end 5G. Vi har jo 4G på Færøerne i øjeblikket, og det fungerer faktisk godt. Det er rigtigt, at man havde planer om at opsætte 5G i sidste efterår, men så kom al den her tumult, der blev jo en åben krig mellem minikrig, diplomatisk krig mellem Kina og USA, og man var hyppige gæster på Færøerne og forsøgte at lobbye sig til at få sin vilje, og siden så blev det så udsat. Nu er det jo flere, der siger, hvorfor skulle man egentlig det? Altså 4G-nettet fungerer jo faktisk fortrinligt. Der er ikke noget akut behov for at få 5G i morgen. Måske kan man fortsætte med 4G i flere år endnu. Og det er jo Huawei, som leverer 4G på Færøerne. Hvad så? Hvis loven kommer i kraft i næste forår, og Færøerne forholder sig ikke til den, fordi man ændrer ikke noget, så har man altså en kinesisk udbyder, som på det tidspunkt måske er ulovlig i Danmark. Vil det også være noget, man skal skifte ud? Eller er det kun, når man opgraderer til 5G, at det her gælder? Kunne man bare blive ved med at have 4G? Det er jo et færøsk anliggende. Så lige et spørgsmål til justitsministeren. Jeg er særdeles glad for justitsministerens meget klare svar, at hjemmestyreordningen eller loven er en overenskomst. Moralsk og politisk er det en overenskomst. Det er uhyre vigtigt. Men der har jo været en diskussion på Færøerne sidste år om at indføre en ny forfatning, som indebærer formel uigenkaldelighed. Og som sagt, som der står i spørgsmålet, så var det noget, som Poul Nyrup Rasmussen sagde, da der var en stor krise mellem Danmark og Færøerne i 2000, der var jo forhandlinger om selvstændighed, og det var jo stor dramatik om det. Der kom Poul Nyrup Rasmussen med et tilbud, som sagde, vi kan indgå en ordning, som er formelt uigenkaldelig, uden at I går ud af riget, formelt uigenkaldelig. Og spørgsmålet var, mener justitsministeren stadigvæk, at det er en mulighed? At man gør det ikke bare moralsk, politisk, men også formelt, juridisk uigenkaldeligt. Tak. Regeringen ingen intentioner har om at ændre hjemmestyreloven eller ændre på overtagende sagsområder, medmindre de færøske myndigheder er enige i det, og det vil sige, så bliver diskussionen jo fuldstændig teoretisk. Men måske kan man endda gå så langt som at sige, der er de facto uigenkaldelighed i den forstand, at ordningen skal ændres i gensidig forståelse. Og det synes jeg sådan set er det vigtige